Hvad hilsede mennesker på den anden side af internet. Og velkommen til dag 3. Nej, ikke dag 3. Det må så være dag 4 af min Cologne 2016 Pick'ems. Ja, vi kan lige starte med at gå igennem matchesne fra i går af. Astralis mod Dignitas. Der havde jeg gættet på Dignitas. Der var en Astralis dog, fordi at de spillede meget godt. Dignitas spillede ikke så godt. Det havde jeg sgu ikke regnet med, når man tænker på, at Astralis havde to stand-ins. Men ja, man kan vist ikke helt tage så meget fra dem. Altså, de spillede godt. Så ja, det var bare sådan, det var. Så var en Flipside over NIP, hvor jeg havde troet, det var NIP. Men NIP, de spillede ikke specielt godt. Flipside, de spillede rigtig godt. Liquid mod Mouseforce, der jeg troede, det var Liquid. Liquid blev det så også. Fnatic mod FaZe, der troede jeg, det var Fnatic. Og Fnatic blev det så også. Her. Næste kamp, det er så Virtus Pro mod Astralis. Der tror jeg, det bliver meget svært for Astralis at vinde. Altså, de har trods alt igen to stand-ins, og det var kun med nød og næppe, at de rent faktisk vandt over Dignitas. Så jeg tror altså, Virtus Pro, de vinder den her, og så kommer de videre. SK mod Flipside, der tror jeg helt klart, at SK de vinder. Altså, jeg ser ingen chance for Flipside til at vinde over SK. Jeg ser virkelig bare ingen måde, hvorpå Flipside de kunne vinde over SK. Som SK de har spillet. Na'Vi mod Liquid, der tror jeg sgu Na'Vi de vinder. Jeg tror bare Na'Vi generelt er det bedre hold end Liquid er. Altså med mindre at Liquid spillerne de alle sammen begynder at spille sindssygt godt. Og Na'Vi de bare ikke spiller 100%. Så tror jeg Liquid kan vinde, men altså. Det tvivler dog på at det sker, så jeg regner med Na'Vi. Gambit mod Fnatic, der ser jeg tror det bliver ekstremt svært for Gambit at vinde en bedst ud af 3 mod Fnatic, så jeg tænker Fnatic vinder den her. Ja, så smutter vi over til Fantasy Team. Det her er hvad vi havde sidst. Jeg har stadig ikke fået point for det, så vi går bare lige videre. Her, Commando, der har valgt Cold Sarah, fordi at de skal jo spille mod Flipside, som er et hold, der er noget dårligere end dem, så jeg tror Cold Sarah han får det meget nemt ved at få en rimelig høj KD. Og så Clutch King, der vælger jeg Device, fordi at han viste faktisk at clutche rimelig godt sidst. Dog spillede han ikke decideret sindssygt godt, men han fik en del gode clutches, så jeg tænker, at det er fint nok at vælge ham. Eco Warrior, der vælger jeg Dennis. Nico, han bliver ved med at skuffe mig. Dennis, han ser ud til at spille rimelig godt her. Lige nu, så jeg tænker godt, at vi kan regne med, at han får nogle eco kills. Entry Fragger, der vælger jeg bare simpelt igen. Jeg ved ikke lige, hvem jeg ellers skulle vælge. Og så ser jeg simpelthen bare ud til at klare sig fint nok her lige nu, så jeg tror ikke, jeg får mega få point for det i hvert fald. Og Sniper, der så valgt Guardian. Der kunne jeg også have valgt Fallen eller JDM, men jeg valgte så Guardian, fordi at, jeg tror, at han... Han vil få de fleste sniper kills. Ja, hvor fanden skulle jeg ellers falde i ham? Ja, det er så mine picks for den her gang. Vi ses. Sig nice, mennesker, og han får skudt af. Hej hej.